Vi taler om et tema, som hedder at træne træneren til at træne. Og når man kigger på det fra spillerens side af, hvad er din erfaring med de trænere, som gør det sjovt og samtidig gør det seriøst? Det umiddelbart så synes jeg, at det er jo alt med træning er sjovt. Det er jo klart, at de meget konkurrenceelementer i træningen, det er noget af det, der gør det allersjovest, det der med, vi har små konkurrencer inde i træningen, og selvom det er bare et processionspil, så kan du stadig godt vinde et processionspil. Det handler om hele tiden at kunne få lov til at vinde. Vi er jo alle sammen vindersyber, det er derfor, vi spiller det, vi gør, og derfor, vi dykker sport, fordi vi alle sammen gerne vil vinde. Hvis du ikke kan vinde, så kan du lige så godt droppe det. Så derfor, så det at få lov til at kunne vinde hele tiden, det giver træning noget ekstra. Det er en af de vigtigste elementer i en træning, det er, at du kan få lov til at vinde, og at du ikke bare spiller for bare at spille.